Der er forskel på det beløb, der hver måned tjekker ind på bankkontoen hos en mand i forhold til det beløb, en kvinde i samme stilling får. Lige omkring 20% lønforskel ifølge Beskæftigelsesministeriets tal, og køn alene er årsagen til, at kvinder får op mod små 8% mindre i løn end mænd, selvom de udfører det samme arbejde. Det viser en rundspørg, som Berlingske i sidste uge lavede blandt en række fagforeninger. Og på gaden er folk ikke begejstrede. Det er vel ikke helt i orden? Det er det nok ikke. Jamen, det er jo uretfærdigt og ikke okay, og det skal selvfølgelig laves om, og det må vi jo blive ved med at kæmpe for, at det bliver. I mange tilfælde udfører kvinderne lige så godt stykke arbejde, som vi mænd vi gør. Så det er egentlig urimeligt, synes jeg. Det er det sgu. Men i virkeligheden går der hele 111 år, inden kvinder og mænd i den samme stilling vil få den samme løn for deres arbejde. Det var i hvert fald konklusionen på Berlingskes rundspørg. Det er lang tid jo. Det må man sige. Ja, det er vel ikke helt okay. 111 år skriver de i avisen. Jeg synes, det er alt for længe og utopi, men der er jo forskel på mænd og kvinder. Især fortæller folk, at der er forskel på den måde, som mænd og kvinder forhandler deres løn på. Og det kan være en forklaring på den spring. Der er forskel på mænd og kvinder, den måde, de kæmper på, den måde, de står frem på. Og mænd har bare sådan en meget mere outgoing måde at tro på sig selv. Og kvinderne, de pakker det lidt ind og vil ikke lige show off med og prale med, hvad de kan. Mænd er bedre til at forhandle løn, end kvinder er. De er bedre til at sælge sig selv, hvor kvinder nok er lidt mere ærlige til et jobinterview. Nu har jeg selv været, hvad skal man sige, chef på et tidspunkt, der havde kvinder ansat, og ikke for at forklare kvinder, men de er sgu ikke gode til at forhandle løn. De sælger ikke sig selv godt nok. Samme forklaring kom fra flere eksperter i Berlingske. Og det tyder på, at kvinder må se at skrue bissen på over for cheferne i lønforhandlingerne, hvis den lange prognose for ligeløn nogensinde skal blive kortere.